foråret 1999 strøg fjernsynsnævnet græsrodsstationerne fra de gode sendetider om aftenen. Som så mange andre små stationer blev TV Stop forvist til umulige sendetider tidligt om morgenen. Forvist til glemslens mørke i 7 forbandede år. Kanal 23 er lidt ligesom en zoologisk have. Der er mange slags forskellige dyr eller stationer. Der er etniske, der er græsrødder, der er kristne osv. Og ligesom i en zoologisk have er der nogle dyr, som er større end andre og som kræver mere plads, mere sendetid. De to store kommercielle stationer i Københavnsområdet, TV København og foreningen Kanal København, lever af at sende reklamer. For at få flest mulige seere, viser de ind imellem reklamerne billige amerikanske serier og talkshows. Der er brug for TV Stop, der er brug for en subkultur, der er brug for... altså også deres nyhedshold, ikke, har flere gange vist sig at være... de første på pletten til vigtige begivenheder, ikke? Så er vi jo absolut inde på et galt spor. Men så kan man jo lige så godt... altså rådhuset, det bliver jo ikke brugt om natten. For eksempel, så kan man lige så godt lave det om til en bingohal eller sådan en om natten. Statsminister Poul Nyrup Rasmussen at ledsage ham. Som I kan se, så er hele verdenspressen stillet op. Og hvad siger de? Jo, statsministeren præsenterer kort. Og Nelson Mandela har set uret. Hvad siger han? Det er vigtigt at sikre ikke kommercielle tv-stationers ytringsfrihed. For uden lokaldemokrati ville Sydafrika ikke have set ud, som det gør i dag. Er I klar? Vi synkroniserer vores mål her. Filmer vi. Hvad går vi op? Væk! Ikke uret vækker dig, ringeklokken ringer, person søger pil. Jeg kommer, det kniber med at nå det. Forstå det, få det ind i jeres hoved. Jeg ved at koge over ham der, Claus Borg. Den værste fjende er tid. Problemet er stress. Selv når jeg giver den gas, skal der være plads til at stene. Lad bagplads stige til tops. Smække skanker ops. Tjekke TV Stops. Min krop bliver tung, jeg er ung. Og der er fart på. Men når jeg når 50, så kan jeg rykke klar. Hvad er klokken? Det rager mig en skid. Fat det nu, mand. Ting tager tid. Ting tager den tid. Ting tager den tid.
kommet i fjernsynet nu. Vi kommer med post til det fælles fjernsynsnævn. Lad os tak til Rådhus. Det er til Kai Andersen, det er anbefaling. Rekommenderet. Goddag. Vi har nogle rekommenderede præsenter til det fælles fjernsynsnævn. Det er meget fornemt. Er det tunge? Chok, når hun kommer tilbage. Jeg skal til at journalisere. Hvis jeg nu har mit sendeapparat og godt vil sende en fjernsynsudsendelse, og jeg har kun tilladelse til at sende den efter det, vi kalder klokken 8 her på jorden, eller her i den her tidszone, og jeg godt vil have det program når frem klokken 11 om aftenen til dig for eksempel. Hvor langt skal jeg så væk med mit sendeapparat? Men så det hjælper ikke rigtig noget med sendeapparat, fordi sådan nogle fjernsynsbølger, de løber jo med lyshastighed. Så de løber altid med en hastighed på 3x10⁸ meter per sekund. Og sådan nogle signaler, der løber med en 3x10⁸ meter sekund, der er det just sådan i den specielle relativitetsteori, at det signal, der kommer fra en bestemt begivenhed og når til en bestemt anden begivenhed, det vil altid nå den samme, hvis det kan nå fra den ene begivenhed til den anden, i et, set fra et koordinatsystem, set fra et referencesystem, så ser det lige sådan ud for de andre. Så det hjælper netop ikke noget, hvis man lige akkurat sender sine signaler med 3x10⁸ meter. Det er jo netop det, man gør med sådan fjernsynssignaler og sådan noget. Ej, det var ærgerligt. Ja, det kan være ærgerligt så på den måde, ja. Hørte du, hvad der blev sagt? Ja, det skal ikke ligge. Ingen end jer kender bedre til venskab. Siden 1700-tallet har I jo stået for tolerance, frihed uden grænser og ikke mindst fest. Derfor har TV Stop fundet jer værdige til at modtage dagens vækord. Alle søger I. I søger den hele gral. Vi søger ordentlige sendetider. Vores nye venner.